Kan du huske, hvad for et eventyr, der var dit allerbedste, da du var barn? Hvor vidunderligt det er at få fortalt en historie. Nogle gange er det med prinsesser, nogle gange trolde. Men det at få fortalt, det er så dejligt, og det ved vi noget om på fortæltid. Vi har lavet fortælletid til bibliotek, sådan at vi har filmet en masse gode fortæller og fortalt en masse gode historier. Og så kan brugerne logge ind på bibliotekets hjemmeside og vælge sig det eventyr, de gerne vil høre den dag. Der er masser af dem. Og når verden åbner igen, så må I også gerne bruge det hen på biblioteket, i udlånet eller i børneafdelingen, sådan at man kan komme hen og høre historier hos jer. Og alle de børn, der ikke kan læse, kan få historier på biblioteket alligevel. Der skal kun bruges tre ting. En god historie og en god fortæller. Det har vi på fortællessiden. Og dig til at sige, ja, vi skal da være med. Det lyder som et godt eventyr, og ved I hvad? Det er det også. Ved dig til fortælletid på biblioteket. Eventyret begynder nu.